Eller jeg fik til bælteprøve, da jeg var til bælteprøve i dag. Eller i går. Så var jeg til bælteprøve, og det første jeg fik, det var selvfølgelig et bælte. Jeg elsker det her bælte. Jeg synes, det er så flot. Flot er det sådan en kombination, og så fordi det er sådan, at farverne matcher perfectly. Altså literally perfectly. I think it's magic. Og så den her. Borgerlov står rent candy. Det er det, der jeg går. Det er rent candy. Med diverse træner. Og så det næste, man får, det er et billede af dig selv. Heller, jeg ser ikke perfekt ud, men det ser stadig godt ud. Så får man to af dem. Nogle underskrifter, men så får man en. Men det er fordi, de begge to kan skrive en ved fejl. Eller, det tror jeg. Og så den her, men der er faktisk et par ting, jeg helst ikke lige vil reveal. Så de to ting, hvor der var en depot på, og det er mega sødt. Men det er egentlig sådan, at man får gratis. For jeg vil ikke sige, det er gratis, fordi det koster. Fordi du betaler for billedet, og det tror jeg også lidt er med i de andre af prisen. For brættet, papir, billede, det hele, underskrift, diplom. Selvfølgelig måske jeg slipper med prisen, men jeg tror, det er sådan mest billigt. Men det var egentlig alt, jeg fik på mit billedeprøve. Men det var egentlig alt. Vi ses, hej.